God liv! Hvordan er røvhuller? Jeg skulle lige få en tub hjem her, og den skal jeg sgu have en grundig vask. Sådan med jer. Så det er det, vi gør i den her video her. Det er fandme det, vi gør, ja. Skal vi fandme til i gang? Nu kan I sgu lige se den her der. Som man kan se, så har jeg fået tuben hjem her. Det står rigtig fint, gør den. Den er sgu fræk, det er den der. Ja, den er. Vinduesvisker. Ja, fandme. Fandme, ja. Jeg skulle sidespejl. Det skal også skiftes ud til de daglige firkantede sidespejl på et tidspunkt. Det du er skønt. Det er det godt. Men hvis I lige kommer med herovre, så skal vi lige åbne dyret. Jeg åbner lige ind til svin, gør vi. Se, den er sådan en beskidt der. Hold nu kæft, hvad en kraftig var det. Ja. Og her har vi vinduesvisker. For satan da. Hvis vi lige tænder ligesom tænding på. Tænder lige svinen, gør vi. Nå, for helvede, så er du sådan nemme. Og hvis I lige går foran her, ikke? Satan, ja. Er I klar? 3 ture og einsen. Ej, hvor hun skyder. Som hun sprøjter. Ja, for helvede. Så bliver hun fandme fin. Ja, for helvede. Så det er vinduesvisker. Lag selvfølgelig, der skal kaste på et tidspunkt. Ja. Når jeg lige har manister til. Vindue. Ja, den åbner jo. Fandme, ja. Ja, nu kan vi godt høre ham mere. Nu må har vi mere. Til noget vinduer. Ja, det kan man ikke rigtig se her i solen, vel? Men altså, kan vi lige gøre sådan, så kan man sgu se det lidt bedre. I virkeligheden så er den lidt mærkere på kamera. Nå, ja. Har vi mere, så har vi lidt gejl dernede. Vi har et anlæg nede i garage. Og det skal bare, det siger du gør det. Ja, det er godt da. For satan der. Står lige og snakker med fatter. Her har vi setup. Hvad fanden er det, han står og laver? Hold nu kæft, han kan sprøjte. For satan. Modderne, de bliver holdt kæft, hvor er det beskidt, mand. Det skal... Det bliver noget nyt. Prøv at se den fine en der. Prøv at se, den er jo beskidt, men fræk på samme tid. Solen, der står skinner, som man siger, solen skinner på en vinder. Ja, så hold kæft, han sprøjter. Nå, nu vil vi hellere komme i gang. Nu får vi sgu noget skum til det her. Det bliver fandme fæge. Det er fandme gejl. Vi starter jo selvfølgelig med modderne, fordi de er sat med godt nok beskidt. Nej, det er fandme klamme. Og nå, for det er ulækkere. Når man bare banker lidt på dem, så ryger der fandme ud. Banker dem kraftedeme. Hold da, det minder mig om noget. Ej, det er for sjovt. Hvad siger du? Du skal... Hallo. For helvede. Ja. Det er fandme en helt røgkanon, det her. Det er med den anden her, ikke? Hvis du lige filmer lidt up close. Så filmer vi, som han vil have det. Satan. Det er Madsen her, ja. Nå, det er fint nok. Satan da. Ja, det har vel været lagt. Jeg stænkte. Vi skal have skal vi sprøjt på dyret. Ja, der kommer lidt skum først, ikke? Ja, det er vi jo vant til. Ja. Nu får vi lige skum den anden der, ikke også? Så filmer vi lige, når de er færdige, gør vi. Så skal det skummes. Sataname. Sataname. Ej, hvor bliver den fint, mand. Ja. Der bliver sgu skum til, gør der vel? Jeg skal skønt være noget. Så er Balingo kraftedeme i gang. For helvede, han kan. Det er kraftedeme. For helvede, han kan, hva'? Han ser godt ud i solen, hva'? Ja, han kan lidt. Hvor satan da. Ja, så er Balingo kraftedeme i gang. Så er jeg sgu i arbejde, er jeg. Det er han nemlig. Vi får lige vasket mod færdig, og så vender vi lige til bag. Vel du. Så. Det var vi kraftedeme færdig med Madsen.
Så vi skal lige over til Terje. Så for helvede. Ja. Så skal vi sådan med i gang med at sprøjte tuksen. Sådan det, hvor vi skal. Ja, det er godt. Den skal sprøjtes rigtig fint. Men jeg håber sgu ikke, at malen den rører af. Nej. Fordi det er bare spraymanden, der er på. Så det ser vi. Ellers så må vi jo bare lakere den endnu en gang, dog. Ja. Ved du hvad? Vi ses lige om lidt. Jeg filmer lige om sprøjter. Ja, jeg sprøjter lige lidt. Ja, det er godt, dog. Farvel, dog. Ja, farvel dog. Så. For helvede, han kan. For sådan, han kan. Ja. For dæven da. For dæven du med dig. Den skal jo bare lige have et par lag. Nu skal man fandme være fast. For sådan der. Nu er jeg lige valgt over en ligning. Ja, nu er fandme alle sammen. Ja. For satan han kan. Ved du hvad? Vi vender tilbage lige om lidt, når vi går i gang med sæv. Fordi der skal satme have noget sæv på sig. Den skal være klar, skal. Ja, vi ses dog. Farvel dog. Ja, det er godt dog. Det er godt noget put. Så skal vi sgu have noget sæv på div. Nu skal den sgu sprøjtes til, så bliver den hvide. Er vi klar, den bliver helt hvide? Det er godt. Den der skulle hold. Den skifter hold. Ja. Hold nu. Den skal bare have noget sæve, skal den. Ja. Vi får den lige sæbe til. Ja, så får vi den skrenset. Fuld style. For satan da. Hvad fanden laver han derude? Den læber han der. For helvede, mand. Jamen så blev hun jo skyllet igen. Så nu skal den bare lige have lidt med lidt børst og lidt klude. Og ja, der ligger jo stadig skum her. Det kommer nu bare lige til at tage med det klude og det hele. Det bliver fandme fint, mand. Hold nu kæft, mand. Så går vi sgu i gang indvendigt. Jeg skal lige have taget alt det her væk her. Kæft, hvor er det beskidt indvendigt. Ja, den er kraftedeme beskidt. Gejl. Ja, men det går nok det. Så er den hjemme. Ja. Så er den hjemme. Vi skulle få vasket tukken. Den er stadig lidt bøje, men det går nok sådan. Meget dejligt. Ja. Jeg har også lige få vasket lidt ind i. Vi har fået sat motsen i igen. Prøv at se, hvor lækker den er blevet. Det er sådan noget af en forskel. Nå, det der, det er bare lige noget, man lige kan støvsuge. Det snakker vi sgu ikke om. Det snakker jeg sgu ikke om. Det snakker vi sgu om. Det gør vi. Men Vi kan lige få en 360'er her. Ja, Ja, den er jo smuk, som den skulle være. Et drenge det der. Ja. skal I lige høre den spænde? Jeg skal vel lige høre den spænde. Nu var der lige... Ja. Lad os da lige vende, og så kan vi se den spænde som mis. Så. Tænder vi den lige. For helvede Det var sgu da forkert. For helvede da. Ja, det var skønt med vilje. Nå. Sådan der. Så tænder vi sat nemme, så den kan starte. Svin. Ja. Hold kæft, det er fri, mand. For helvede, hun spænder, hva'? Ja, fandme. Sådan det hjemme derovre. Ja. Så for satan da. Så sidder vi sgu inde i tuksen. Ja. Vi vil rulle en tur. Vi tager desværre ikke om den her gang. I må sgu følge med på et andet tidspunkt. Der kommer sgu en masse for helvede da. Der kommer en masse Scooter Black Zoo. Ja. Så I skal være opdateret. Husk at like, subscribe. Fuck, der blev toget, mand. Ja, vi ses, der bliver dybt. Det kan nu få lige fandme med. Vel,